Video her, vi skal spille med min bedste ven i virkeligheden, Mathias F. Yay! Og I kan godt se, at jeg lige tager Arto aim af. Men hvor fanden er det her? Det er fordi, han spiller på mobil. Hvordan fanden har man overhovedet auto-aim? Det ved jeg ikke. Er der overhovedet noget, der hedder auto-aim med? Det ved jeg ikke. Vent lidt, jeg har 22 keys. Jeg prøver lige at gå hen i shoppen og kigge. Hallo, det eneste af nogle af de våben, som jeg mangler, det er gunblade. Bro, der er ikke auto-aim mere. Eller ikke? Tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Altså, jeg koster 45. Og Red Shield koster også 45. Jeg kan ikke finde den. Jeg kan ikke finde den. Nej. Hallo, der er intet i shoppen, jeg synes skal købe. Nå, der er autoshoot. Tager du det af? Skal jeg også tage det af? Ja. Bro, jeg er så god med det. Og hallo, jeg aner ikke engang en skid om, hvordan man ikke skyder med auto-aim. Og hvorfor har jeg kamera på? Sådan der. Her kan man se mig selv. Autoshoot, den har customer på, så jeg tager displayet. Sådan der, kom. Hallo, kan du godt gøre, som vi også har baseplate? Ja, det har jeg gjort. Okay, good boy. Skal vi... Vent, Arena er her stadig. Nå, er den? Ja, den er. Men den er der ikke i det normale. Det er fordi, det her private server, jeg har gjort så alle maps der. Okay. Vent lige med at skyde med, jeg vælger lige våben. Ja. Bro, det er så svært at skyde uden auto-aim. Enig. Okay, der rammer du. What the hell? Bro, what the hell? Jamen, jeg skifter lige. Jamen, det der var faktisk tæt på, og det der var faktisk tæt på. Jo, det var det fandme. Bro, jeg kan sige 4 liv. Er du klar? Okay, er du klar? Ja, det er one-shoot. Men det er så svært at skyde uden auto-aim. Men hvordan rammer du mig? Der var jeg sådan efter. Bro, jeg mener ikke. Shit. Bro, what the fuck? Vi begge er søgt 50. Hvordan fanden? Okay, var du kun 50 HP? Ja. Måske lidt lavere, jeg ved det ikke. Hvordan fanden? Okay, hvordan fuck kan du gøre det der? Det der var sygt. Nå, jeg glemte spray, gå igennem. Må jeg ikke engang bruge spray? Hvad skal jeg? Jeg glemte spray, gå igennem.
Okay, vil du være sød at use andet end sniper? Okay, som hvad? De har sagt... Nej, heller skal vi ikke sige, at når det er, så må vi... Når bagefter, så må vi gerne bruge auto-aim. Jeg gjorde random, og så fik jeg sniper. Se, det her var mit loadout. Ja. Og se, jeg har ikke engang auto-aim med. Okay, vi tager auto-aim på igen, okay? Ja. Men jeg havde det ikke på. Nej, men vi tager det bare på igen. Ja. Jeg har det. Men så da jeg gjorde det her trickshot. Det der sidste trickshot på mig, bro. Nå, jeg kom til at bruge construction. Vi skal bruge base plate, men... Okay. Jeg gjorde det alle random. Nej, ikke alle. Hvor jeg fik dig. Jeg var ikke engang klar på det. Mathias, jeg skal have... Jeg skal have et brev. Jeg skulle... Hvad? Okay. Hvordan er du så god med auto-aim? Auto-shoot? Herne. Hela! Men jeg switcher lige weapons, okay? Hallo, jeg switchede weapons, man! Nå, den lignede den på bordet ved mig. Okay, jeg venter. Jeg kigger, hvis du går. Jeg skyder dig ikke, bare roligt. Okay. Du går nu. Fik dig. Okay, hvordan kunne jeg få det der? Ikke skyd mig. Okay. Prøv at se her, Leo. Okay, jeg er klar. Okay, bro, hvordan? Free 16, no scope. Det var ikke no scope. Jeg kan heller ikke se det, men jeg ramte dig i hovedet. Bro, hvordan? Okay, der var det 4-4 der, og så vendte du det der. Fuck, hvor er det snydeskud. Okay, nu tager vi et sværere map. Okay, jeg vælger map, okay? Fint. Hvad med Big Splash? Okay. Good boy. Hvorfor tog du den? Jeg er sindssyg på den her map. Fuck. Okay, nu er jeg bare sådan. Vi tager det her map, og så er jeg bare sådan. Og by the way, jeg har også en YouTube-kanal, by the way. Ej, sagde jeg lige by the way 2 gange? Bro, du kukker, man. Du kukker mig. Hvordan fanden? Okay, ved du hvad? Jeg spiller fandme på keyboard og mus nu. Min topspace købte mig en røg vand.
Okay, bro, jeg var ikke engang klar der. Fordi jeg skulle switch over til controller. Og du bruger også normal computer. Og du bruger også Roblox Premium, man. Bro, det er derfor, man ikke skal spille med dem, som der har Roblox Premium. Hvad? Det er derfor, man ikke skal spille med dem, der har Roblox Premium. Hvorfor? Fordi jeg siger det. Hvordan fanden? Okay, kan du ikke lige lade mig få et win her? En. Okay. Så hvor er du? Jeg skal skyde dig i hovedet. Så der. Edalvej 167. Hvordan fanden kan du skyde mig i hovedet sådan der? Okay, det ville være bedre, hvis du havde en iPad, faktisk. Eller du faktisk godt kunne filme på din computer. Ja. Det ville være fedt, hvis du kunne filme på din computer. Du røg sådan der godt op der. Så du, hvordan du bare røg ned. Bro, du mangler stadig 3 point for at vinde. Eller 2 får jeg på din point. Din lille numse. Og du kommer til at rekruttere det 4 nu. Og yes! Yes! Det ser så sjovt ud, når jeg skyder dig, mand. Okay, ser det sjovt? Nej, jeg siger bare, det ser sjovt ud, når jeg skyder dig. Jeg gav dig lige 2 point, men jeg giver dig ikke. Mathias, jeg gav dig 2 point gratis, men jeg giver dig ikke mere nu. Okay, jeg er slet lidt. Hvordan fanden? Okay, det er autocamp, det der. Hvad? Det er fandme autocamp. Det er ikke autocamp, du har også autocamp. Men skal vi prøve at tage noget, som der er virkelig svært at spille med? Men jeg skal lige... Kan vi ikke vælge random map og random weapon? Hey, jeg kan åbne min jelly chest. Der er en, faktisk. Kan vi ikke vote random map og så random weapons? Kan vi ikke det? Jeg skal bare lige have web på mine weapons igen, fordi det ser lidt dumt ud uden web. Men bro, det her søgte OG Rivals, det her. Det er ikke den gamle jule. Men jeg skal lige have web på mine guns. Og det kan jeg hurtigt få, hvis jeg bruger keyboard og mus. Spray. Hallo, jeg har Festal Lights. Ja, det har jeg også på sådan 50 våben. Kom nu, Mathias. Prøv lidt. Jeg vælger lige web til min guns. Det er lige meget. Nej, fordi jeg vil gerne have web på min guns igen.
Hvor mange mangler du? Mangler ikke så mange. Hvor mange? Ikke så mange, siger jeg. Men hvor mange? Ved jeg ikke. Skal også lige have web på min blast rifle. Så bow, web. Den der astral rifle og web. Den der. Shows web der. Og knife web. Den der. Web. Den der. Chainsaw web. Den der. Flashbang web. Den der. Og freeze spray web. Den der. Grenade web. Den der. Smoke grenade web. Hvad rap Den der. er det? Jeg tager bare forskellige web. Og nu har jeg web på alle mine guns. Ja, det har jeg fandme. Og nu? Ja, jeg skal bare lige have det her af. Altså Og min nu, chat. vi vælger random map og random weapons. Okay. Nej, ikke construction. Sniper! Jeg fik sniper, spray, trowel og satchel. Jeg fik RPG, shielding hut og knife og også webstone. Hvad er healing? Det er sådan en teleporteringssten. Nå, sådan en... Er det sådan en sten? Hallo, Leo, jeg ved godt, du ikke trykker på det, du vil have. Tryk nu bare på range. Din rifle! Så det er skærm. Jo, Okay. så det er din skærm. Okay, skat, det er min skærm, så stå stille. Ikke dræb mig. Jeg deler allerede min skærm. Gør jeg det? Nej. Jo, jeg gør så. Nej, du gør ikke. Det siger den ikke ved mig. Så vent, Sigurd. Okay, mand. Men hvorfor tror du, jeg synes psyker dig? Kan du se nu? Ja, det kan du ikke. Og nu har den endnu video. Og... Kan du se det? Ja, jeg kan godt se. Okay, jeg vælger også lige random weapons. Se, kig her. Random. Kunne du ikke se? Ja, det kunne jeg godt se. Ej, jeg fik det dårligste våben. Hvad fik du? Jeg fik assault rifle. Fuck, den er dårlig faktisk. Jeg hader assault rifle. Den fik du sidst spillet, launcher. Ja. Hallo, jeg fik seriøst det dårligste våben i hele spillet. Det er så pisse. Prøv at se, jeg fik det dårligste våben. Den er så fucking grim. Det er ikke det dårligste våben. Se hvad jeg får. Random. Jeg fik faktisk en... Jeg fik en shotgun. Nå, jeg fik rigtig dårligt våben. Okay, det er også ingenting. Og så se, random. Random. Ja. Okay, vent, jeg fik faktisk skudvåben der. Jeg fik sidst energy pistols. Jeg fik sniper, energy pistol, scythe og satchel. Så du det? Jeg fik også energy rifle også. Jeg fik sniper. Bro, I fucking get you, my man. Bro, jeg fik kun sniper. Random.
Okay, jeg fik nogle gode våben, faktisk. Jeg fik nogle gode våben. Jeg fik en subspace og en burst rifle. Du fik exogun. Hvordan? Okay, random. Assault. Jeg fik assault rifle. Det er en af mine yndlingsvåben. Og jeg fik flame towers. Og så fik jeg også daggers. Og Jeg fik den på assault. Du fik flamethrower. ja, jeg gjorde. Den har jeg ikke. Hvad med det? Nej, jeg fik paintball gun. Jeg fik distortion. Den er så OP. Det er det våben, jeg Fuck dig. Fuck dig, syg. Det er ikke sjovt. Hey, har du glemt, at du filmer? Har du glemt, at du filmer, og du ser virkelig grim ud? Bro, where are you, my little nigga? Du ved Så godt, jeg kan det godt kommer der. Du ved godt, det kommer på YouTube. Jeg ved ikke. Du må ikke bande dig. Undskyld. Lille mand. Jeg gør en shooting range og vælger random. Okay, jeg fik faktisk nogle gode. Jeg fik sniper i shooting range. Du pisser. Skal vi spille noget andet? Okay. Hvad nu, hvis vi spiller Hello Neighbor Act 3? Nej, fordi jeg filmer. Du ved godt, du filmer dine beskeder, ikke? Ja, I know. Leo, du er så fucking mærkelig. Du må ikke... Hvad? Du må ikke bande, jeg filmer. Det ved jeg godt, din lille tot. Skal vi spille knockout? Kun hvis du slukker videoen. Ja. Kun hvis du slukker videoen. Ja, det er for et